de, der sætter sig op imod spiritismens lære, angriber ikke blot mennesker, men også Satan, hans engle. De er gået ind i en kamp mod magterne, imod myndighederne, imod verdenshaskerne i dette mørke, imod ondskabens åndemagter i det himmelske. Satan virer ikke en fodsbred, medmindre han bliver drevet tilbage af himmelske budbringers styrke. Guds folk skulle kunne møde ham, som vor frelser gjorde med ordene, der står skrevet. Satan kan citere skriften nu, ligesom han gjorde på Kristi tid, og vi får vanske dens lære for fonden til at støtte sit blændværk. De, der vil holde stand i denne farens stund, må selv være klar over skriftens vidnesbyrd. Mange vil blive stillet over for djævelske ånder, der giver sig ud for elskede slægtninge eller venner og fremsætter de farligste kætterier. Disse besøgende vil appellere til vores ømmeste følelser og udføre mirakler til støtte for deres påstand. Vi må være beredt på at modstå dem med himlens sandhed om, at de døde ikke ved af noget, og de, der viser sig på den måde, er onde ånder. Lige for os har vi den prøvelsens stund, som skal komme over hele jordriget for at prøve dem, der bor på jorden. Alle, der ikke tror helt på Guds ord, bliver bedraget og besejret. Satan virker med al uretfærdighedens forførelse, både for magt over menneskets børn, og hans bedrag vil vokse med tiden. Men han kan kun nå sine mål, når mennesker frivilligt giver efter for hans fristelser. De, der alvorligt søger at lære sandheden at kende, og som stræber efter at rense deres sjæl i lydighed, og således gør, hvad de kan for at berede sig til kampen, vil finde et sikkert forsvar i sandhedens Gud. Fordi du holdt fast ved mit bud om udholdenhed, vil jeg også holde dig fast. Han vil hellere sende alle sine engle ud fra himlen for at beskytte sit folk, end lade Satan besejre en eneste sjæl, der sætter sin lid til Gud. Profeten Esajas viser os, hvordan de onde skal vildledes, så de tror sig sikkerhed for Guds dom. Vi sluttede en pagt med døden. Dødsriget gjorde vi en aftale med, når den susende svøbe går frem. Da når den ej os, for løgnen har vi gjort til vort ly, vi har gemt os i svig. Blandt dem, der omtales her, har vi også dem, der deres stedige forstokkethed trøster sig med deres overbevisning om, at synderne ikke vil blive straffet. At hele menneskeheden, uanset hvor fordærvet den måtte være, kommer himlen for at blive som Guds engle. Men endnu mere øjnefalden er de, der slutter pagt med døden og aftale med dødsriget, og som afviser den sandhed, himlen udpeger som forsvar for de retfærdige i prøvelsens stund, og tager imod den løgnens tilflugt, Satan tilbød i stedet, spiritismens frank forestillinger.